Halløj, folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille noget mere Minecraft. Vi skal ud på et skattejagt i dag. Vi fik jo sidste gang, der fik vi det her treasure map. Og vi må hellere lige lave nogle flere fakler. Sådan der, så har vi 17 stykker. Så skal vi se. Vi skal lige se. Vi har kun... skoven kunne vi godt tage med, selvom den ikke er særlig god. Det vi skal nordpå. Så det skal vi lige finde ud af. Hvilken vej er nord? Det er den vej. Så lad os sejle nordpå. Det her. Så skal vi øst på. Lige sejle udenom den her. Jeg skal lidt mere nordpå. Er det over på den her ø? Ikke den første i hvert fald. Jeg er ikke kommet ind på kortet endnu. Nu skal vi se. Nu skal vi slå det fra. Fordi nu er vi kommet ind på kortet. Skal være lige her omkring. Så se, hvor meget vi kan grave, før den her går i stykker. Så meget kunne vi grave, før den gik i stykker. Spørgsmålet er, hvad skal vi ikke lige fælde et træ? Så laver vi lige en træskål. Så laver vi lige en træskål. Og også være mere på land. Det skal være lige her omkring.
Der var der noget. En diamant. Det kan vi da godt bruge. Vi skal lige have resten med, eller den der skal vi lige have med. Min båd er herude. Og så lad os komme hjem af. Skatten var ikke så langt væk. Vi bor lige derinde, der er lys godt op. Og lad os lige tage en gang. Så lægger vi lige de gode ting her ind. Spruce sampling. Tænk på, vi skulle... Hvad var det, jeg havde? Dem her, jeg tænkte på. Vi skulle blande dem her. Fordi dem kunne vi... Sådan der. Og så tænkte jeg på, at jeg kunne egentlig godt tænke mig at få lyst lidt op over på den her ø. Fordi den her, der er lidt mørk. Også fordi jeg fandt ud af, hvis I kan huske sidste gang, der var den der lyd, og det var fordi herinde, nu er jeg lyst op, men der var altså 3 zombier derinde, så jeg kunne ikke engang sove. Hvad var det for en lyd? Jeg kan ikke lide den lyd. Men så tror jeg egentlig også, at det var det for det her afsnit. Det var en lille bitte skattejagt. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med. Skriv meget gerne en kommentar. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Husk at abonnere for fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.